Gustav Herre Efterskolen har vi Grønnegren. Grønnegren er et anderledes skoletilbud, målrettet til unge med boglige og indlæringsmæssige behov. Jamen jeg synes, det er utrolig fedt at gå på Grønnegren, fordi man får lov til at bruge sine hænder ude i værkstedet. Jamen her efter Grønnegren, der skal jeg ud på arbejdsmarkedet, og jeg har fået læreplads ved smed. Her på Grønnegren er der blandt andet undervisning i dansk, matematik og engelsk. Undervisningen foregår i klasseværelset, hvor der er god arbejdsro, og der undervises på det niveau, den enkelte elev er på. Det vil sige, at alle kan være med, og alle bliver udfordret. De ting, vi arbejder med i undervisningen, tager ofte udgangspunkt i relevante hverdagsemner. Samtidig bliver de faglige færdigheder trænet og udviklet. Navnet Grønnegren er taget ud fra billedet. En grøn gren på stammen er starten på noget stort. Næringen fra stammen, som lys og varme, er vigtig for, at grenen kan vokse. Grenen er en vigtig del af træets eksistens. Hvis læring skal lykkes, er det rigtig vigtigt, at eleverne får nogle af heroplevelser, at de tænker med, at lyset i øjnene bliver tændt. Det er også rigtig vigtigt at få kroppen med, fordi det giver et energiboost og en opmærksomhed. Derfor vil jeg gerne bygge bro til hverdagslivet og til elevens fremtid. En af klasselokalets helt store udfordringer er dørkarmen. Det, man lærer i klasselokalet, det har med at blive inde i rummet. Derfor er det vigtigt, at vi flytter os og gør undervisningen konkret og virkelighedsrelevant for eleverne. Vi har derfor en del timer, som vi kalder projekttimer. Her bruger vi meget skolens værksteder og tænker dansk matematik ind i de aktiviteter, vi udfordrer eleverne med. Det arbejdsfællesskab og den følelse af optimisme, glæde og fordybelse, som eleverne kan tilegne sig i værkstedet, er med til at give dem selvværd og indre ro. FB-bogen er en online værktøj, som eleverne bruger til at reflektere over egen læring. Det at kunne videregive informationer til andre, både med ord og billeder, er vigtigt. Når man kommer i værkstedet, og når man kan få hjælp, hvis noget man ikke kan finde ud af, så får man hjælp til det, man gerne vil have hjælp til. Man får støtte til at bruge programmer, som man ikke har lært at bruge før.